Hello. I'm leaving and never coming back. Because Sofu sagde, at min tatovering That's fuckly, ugly, disgusting. lignede monster for Stranger Things. LLTD. Hej sammen. Så nu er Sam og jeg lige ankommet til Place du Clichy. Der skal vi DA. Ja, vi skal til Danmark. Vi skal nemlig til Danmark nu. Vi tager den her til Danmark. Se os lidt. Og så bagefter så vi Eiffeltårnet, og så bagefter så vi Tårnsbuen først faktisk. Og så Notre Dame, og så måske Og så måske Julemarker. og så måske Club, bus, plane, another bus, Another bus. another club. Nobody believed in me. Fabulous, spectacular. Ja. Hun er meget. Jeg ved det der med poker face, poker face, for eksempel. Så vi sætter lige unironically. Det er triumfen. Ej, ja, den er fed. Den er snap. Lac de Triomphe. Normal sax over here. Den er lige dernede. For den er en gang. Fabulous. Yeah, that's... This is our view. Kan man se. That's fabulous. Så vi venter lige hurtigt på at komme på toilettet. Der er en mand, der gik ind, og jeg sværger, han skulle lige tage tisfald derovre. Åben dør. Så er vi sådan her, go. Maybe don't do that, Miss Honey. Så kommer vi nu, så går vi ind. Ej, man kan seriøst ikke se det hele. Nej, det er det, jeg siger, det er så humongous, man kan ikke se alt. Ja. Jiki. Nu har jeg måske... What are we doing now, Sam? Right now, we're just sitting here at this cute place. Se, hvor cute det er. Man kan se, at vi kommer op til jul og sådan noget. Der er et ægte juletræ her. Og vi hygger os bare freaking meget. Nå ja. Vores udsigt er freaking Eiffeltårnet. How perfect is this? Fabulous. Jikis hoved, der popper op på dit babyer. Nu skal vi bare lige i gang med at finde ud af, hvad vi skal lunche. Ja. Filmer du det? Ja. Jeg søger på How to Make Onion Soup, fordi at vi vil lave det i morgen. Og vi hører den her Gracie Abrams song, som er meget sådan breakup song. I was there first. Det er fedt. Ikke også? Richard er ham her. The guy. Faktisk. Fun fact. Richard var en Parisian, som den første person i hele verden startede Caféen. The very, very, very well-known cafe. Han blev kaldt Café Richard. Ja, lige præcis, fordi han var den første. Og han startede en café, og så blev den virkelig famous, og så kaldte de ham Café Richard. Og nu er han bare en virkelig rig old man. Fordi caféen blev først inventet her for nyligt. Og nu er hans hardware bare Everywhere. han har sin egen kaffe, der hedder Café Ricard. Ja, den er så. Hello, så siger jeg my Nintendo. Espresso. Fabulous. Sosis mad, rate from 1 to 10. Kaffen, Fib, Allonge. Elsker. Det var nok 11. Den her, der var mange ting, jeg godt kunne lide. Det var nok 7. Jeg fik en onion soup. Den var nok 0. Og jeg synes bare, der var mange ting, der var sådan lidt ærgerligt ved det. Så ser på det her mush. Prøv at røre lidt rundt i det. Okay, stop igen. En glas af wine. Vildt fat. Det er Chardonnay. Der var lige 2 damer, der gik med sin hund i en snor, begge to. Begge snore var spændt fast. Det er som også sådan. Og fordi hunden var meget. Super tiny, men de havde virkelig brug for begge to at holde den, hvis det var, at den løb jo. Ja. Fordi at den var apparently virkelig små. Lille bitte hund. Little super dog. Little super dog. Kan lige kigge derop. Se det der. Det er så fint. Og hvad er det der? Se, den sidder der. Det er en lille green parrot. Man kan også se den herovre. Ej. They be talking. Det var lidt crap her. Lidt crap. Sorry if I hate her. Nej, men jeg hader mund-ASMR. Ikke det der aprikot-konfrityr. Som jeg så hater. Nej, jeg kan bare ikke lide aprikot. Crab Nutella. So how would you make cream Nutella? Ej, hvor lups.
Den er også warm up. Jeg er mere end mig, Johnny. Nu dig. Du skal huske at sige, at hej, jeg Nå ja. Hej, jeg hedder Summer, og jeg spiser en kræb. Okay. hej, jeg hedder Sorf, og der er en og jeg spiser en kræb. Fibulous sore. Så min newfound experience, det var, at der seriøst var nogen, der var på at dræbe hinanden lige her. Metro var lige her. Og så var der seriøst nogen, der prøvede at stoppe nogen for at gå ud af toget. Og sådan, han holdt fast i sådan, hans taske og sådan noget. Og var bare sådan her. Han sagde noget på fransk. Og så slap han heldigvis. Så ham, der skulle ud, kom ud. Heldigvis. Serious situation. Og nu kommer endda vores metro. It's us. Voila, små søde heste. Voila, Notre Dame. Yndlingsseværdighed. Her er der et eksempel på magi. Magic in Paris. Jeg skal lidt tisse nu, kan jeg godt mærke. Ja, det kunne jeg. Gik jeg snart, hold da helt. Jeg Hvor skal kommer tisse. vandet fra? Det ved ingen. Er det den franske nationalsang? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske, hvordan den franske national. Vi synes af mig. Ja. Nu er vi i julemarkedet. Lidt. Der er mange julede ting. Flotte. Prøv at se. Nej, det her det er i hvert fald den franske nationalsang. Og Sommerloftet. Jeg tror, det er alt sammen den franske nationalsang. Ja, og det er samtidig. Jeg kan den kun på tysk. Det ser så sejt ud at kigge herned. Vi kan ikke se det ordentligt, fordi det er gennem en skærm. Meget koldt her, så på den her kan man i hvert fald se, at der er tæt på det, jeg vil kalde 1 grad. tæt på det, som jeg alle vil kalde 1 grad. Man kan se, at den er faktisk tæt på 1 grad lige om lidt. Man kan se her på den røde streg, der kommer 1 grad. en eneste grad. Præcis. En eneste grad. Ja, en eneste sang. Ja, sang. Det er i hvert fald siden på -5 nu. Det er det, jeg siger, sommer sådan her, ej, der varmt herinde, og jeg var sådan her. Inde i mit hjerte, der er tæt på -48, så det er rigtigt. Fordi hver gang jeg rører ved den, sådan her. Se, og nu, der er den ret langt hernede. Ja. Der er tæt på 1 grad. Ja. Og det er det samme som minus 500. 48. Minus 500. Det er der. $1 million. Vi er så comedians. Jeg filmer igen. Louvre. Jeg er faktisk lige nu her i Louvre. Some er meget shook and amazed and fabulous. Jeg er også meget shook and amazed and fabulous. Se. Miss Eiffel blinker. Står vi lige lidt på skøjter her på de her fliser. Det er fedt. Hvad synes du om det samme at stå på skøjter? Står vi på Underskøjter. i stedet for. Ej, det er stadig lidt cute. Det er stadig lidt cute. Jeg føler, at hvis jeg starter med at gøre sådan her, så skal jeg ikke stoppe. Bouncy. Så vi kan lave sådan en timelapse af, hvor lang tid det tager for os at komme en gang rundt. Ja. Og tænk, det synes bare dem derude, der kan se, hvordan det ser ud. Vi viser også til alle. Så skøjter vi lige hurtigt lidt. Næsten troede man, ikke? Ja. Men i virkeligheden så står vi på rulleskøjter. Vi troede lige var. Paris, det er simpelthen for varmt til, at der nogensinde kunne være is. Hvilket julemarked? Med rulleskøjter. Forlystelserne. You guys. Forlystelserne. Der er så Paris. Dem der også. Freaking sødt. De synger. Sommer har fundet julemanden, og han har den uhyggeligste klovn i verden i tasken. Christmas. Det gør sådan. Sofus har overbevist mig om, at det her det er det bedste ved hele julemarkedet. Ja. De er freaking cute. Så lige nu er vi inde i Eiffeltårnet, skulle jeg lige til at sige. Ej, Og Sofus er okay. ej, det er seriøst ikke. Calm and collected. Ej, men se hvor smukt, sorry. Og hvorfor stopper vi? Vi stopper ikke, girl. Jo, vi gør. Nej, vi gør. Nej, vi gør. Jo, Nej, vi gør. Jo, vi er lige stoppet. Vi seriøst er stoppet right now. Det er rigtigt. Vi er stoppet. Oh my goodness. Vi skal nok lave en til video, når vi lige er kommet helt op. Og så skal vi lige se Sofus reaktion. Prøv at du kunne have sagt nej. Men nu havde jeg allerede
sagt nej til at komme op i Eiffeltårnet, som jeg føler mig som en forfærdelig ven allerede. Undskyld. Du aner ikke, hvad til at bare sige nej. Undskyld. Prøv at du kunne have sagt nej. It's fabulous. Og nu er vi heroppe, det er freaking fabulous. Eiffeltårnet blinker. Ej, hvor er det unfabulous, at det ikke er så lidt tæt på video. Det er meget tættere på in real life. Der er det. Oh my goodness. Og her er Swarf. Jeg kan ikke believe, at den her kører 3 gange. Baby, that will change. Jeg tog lige billeder lige fra os. Og der var seriøst en mand, der kaldte mig beautiful og sagde, at han elskede mig. Det var freaking fabulous experience. Hvad laver du så? Jeg lukker lige øjnene, jeg skal ikke klare det. Ej, please lad mig ikke sige den der lyd her. Swarf. It sounds. Der er altså også lyd i alt andet i livet. Ja, men normalvis når man højt op, føler jeg ikke, der burde være. Livet bliver bare more concerning, når man nu kunne fall and stuff like that. And let's leave it on that, guys. Det er julemarkedet til you guys. Og så kan man bare se her, at det er Så cute. her til alle sider. I am a clumsy girl. Som har fået en beer, og jeg har version og vegetable soup. Bread. Do not put in the toilet. Nu skal Sofus til at opleve hans første karikaturtegning. Det bliver fabulous. Ja, se, det er fedt. Og se, det er sådan der, vi skal se ud. Bare det der, det er en mand. Det er bare amazing. Jeg håber virkelig, at filmen spiller. Og jeg vinder den her. Det bliver Freaking fedt. Vi bliver queenies. Så, nu er vi lige blevet karikaturtegnet. Den er fed. Den er freaking fabulous, og I må ikke se den. Så nu er vi inde i... Og Mie. Ej, det er virkelig mærkeligt at sige det. Hallo? Hvad skal jeg spørge? Hvad skal jeg? Hvad er det at sige? Nå jo. Breaking. Who would have thought at... Nu kommer lugt om tirsdag. Om tirsdag. Girl. Vi gør lige sådan her. Og også sail. Nå ja. Så. Cutie patootie hands. Kom så, Thor. Fabulous. Ej, det ligner, man er sådan gigt. Hvad er det kaldt det her? Jamen, jeg har bare gigt. It's just little gigt. It's old age. Pengene er gået op, og de vil gerne beholde det. Den er meget sticky og disgusting. Hey, Samblom. Du skal lige lade som om, du ikke forstår, hvad jeg mener. Okay. Så bare se, at jeg har. Ja. Så, Sam, kan du lige fortælle, hvor vi er på vej hen? Ja! Ja. Nå! Ej, det var godt spillet sådan. Tak. Så, nu kan du ikke fortælle, hvor vi er på vej hen. Nå, hvad? Ja! Anyway, vi skal blive krabben snart og se. Wiki. Ej, han er meget stylish, ham der. Ja, han var virkelig stylish. Han er ikke så stylish ud from the back, sådan du ved, i hvert fald ikke på lang afstand. Hvor er vi? Jeg elsker panel sort. Kan man lave 0,5 på den her? Sådan her. Ser det fint ud at se? Ja, jeg føler det er lidt. Hvis det skulle være helt rigtigt, skulle vores arms faktisk være lidt rich. Ej, det var ret god impression. Ja! Nej. Ja! Hey, jeg Undertekster nu. Breaking no. Breaking fib. Fabulous.
Nej, det var ikke Thunderstorm, bare roligt. Det var honestly en thunder impression, så. Tak så meget. Du, kig. Kig væk. Sorry. Jeg troede, du sagde kig. Nej, ikke kig. Jeg kigger to be honest ikke. My goodness. Ej, kunne du seriøst høre det på 0,1 sekund? Det kunne jeg. 0,000. Jeg er klar til at gøre det her. Okay, er du klar? Ja. Tag til min. Der kommer lige sådan en trumpe. Ja. Jeg vil Så fucking gerne love det til den der sang. Dengang jeg havde det fatteste crush på. Det er okay, vi kan beep det out med en masse pæklyd og... Du lytter til den her sang meget. Og det er da ikke nogen secret. Vi alle sammen har været forelskede i vedkommende. Hashtag nej. Hashtag not. Og så møder du ikke med bussen. Jeg kan tænke på meget andet. Det er folk, der skal have crush på dig. For eksempel... Har hvor 29 eller sådan her. 29 meter. Han var sådan der 43. Han var 44. Fordi det er et tal. Du har vist haft lidt for mange glasser vin der, hva'? Jeg tror det, jeg skal have skål. Det er også. Jeg hader det. Jeg vil ikke kunne blive her i Paris. Så er vi igen på tur. Så det kan være sådan her. Prøv at se, den her lejlighed er perfekt til to sådan. Ej, jeg var så forelsket i Marco, da jeg var lille. Sing. Skal vi lige finde et billede af Marco? Nej. Jo. Men hvem havde ikke et crush på Marco? Fordi jeg var freaking cute. Mænd, der kan danse sådan her. Jeg har et crush på alle mænd, der kan danse. Fordi han var en lille fancy queen, der bare lige havde the mainstream hår. Med alt for meget boxy. Ej, det var... Oh my goodness. Vi var de er sådan, og jeg var sådan her. Don't mind if you get it, man. Her slow-mo hair flips. You got me like... Folk kommer til at være så forvirret. Det er bare musik over alt det, vi siger. Det er min anden sang. Skal vi høre julemusik?